Jamen, der er forskellige måder, at fuglene de spiser på. Nogle er gode til at bruge fødderne. Men det fede der, det er jo, at de tager en hel håndfuld op, og så tager de en, og så smider de resten. Der er sådan rimelig ro herinde lige nu. Og det er der, fordi at der er lige ved at blive fodret. Vi mangler lige to hold. Jeg har altid været meget, meget, meget fascineret af at se en papegøje spise. Uanset om det er det ene eller det andet, de spiser. Forskelligheden er stor, hvordan de spiser. Hvor pænt de spiser, og hvor grimt de spiser, eller hvor meget de sviner med det, hvor meget de sorterer i det. Der er sådan rimelig meget forskel på det. Som man kan se her, så går det jo lystigt for sig, men så bliver der jo lige noget for hende her at samle op dernede. Fordi at hun har ikke fået en skål, der er fuld, for det kan hun slet ikke styre. Men som man kan se, så ved hun udmærket godt, hvad hun vil have, og hvad hun smider. Det skal man ikke være i tvivl om. Men jeg har et par stykker her, der venter på at få noget mad, så det må de hellere få.